Hej, bloggen. Jeg kender den her skønne japanske kvinde, Ayame, der har en helt fantastisk historie, jeg vil dele med dig. Nu skal du bare høre. Ayames bedstefar havde en lille tebutik i den japanske by Yokohama. Da hun var en lille pige, legede hun i tebutikken. Hun husker, hvordan hun kunne spørge bedstefaren om alt mellem himmel og jord, mens hun varmede de små fingre på det alt for store krus. Bedstefar havde alle svarene. Bedstefar, spurgte Ayame undrende. Hvordan ved du alt? Bedstefaren lænede sig ned til de store brune øjne og hviskede hemmelighedsfuldt. Ayame, kan du se den hund derovre? Han pegede over på en meget speciel porcelænsfigur. Den fik jeg af min bedstefar, og den har været i familien i generationer. Hver gang jeg tvivler eller står mellem flere valg, kigger jeg den dybt i øjnene og får da styrken til at tage de rigtige beslutninger. Den giver mig alt den viden, jeg har brug for. Årene gik, og Ayame overtog tebutikken, efter bedstefaren var gået bort. Men det var ikke det samme. Kunderne begyndte at købe te hos de nye smartere butikker, og der kunne gå dage med næsten ingen kunder. En dag, hvor Ayame følte sig meget fortvivlet over den tomme tebutik, kom der en høj, velklædt herre ind ad døren. Han havde smukke blå øjne og en butterfly i samme farve. Manden med butterflyen begyndte at komme igen hver dag. Han og Ayame begyndte at tale mere sammen for hver dag, der gik, og hun fandt hurtigt ud af, at han var fra den lille danske by Randers, men at han i øjeblikket boede i Yokohama. De begyndte efterhånden at drikke te sammen efter lukketiden. Og så kom den skæbnesvangre dag, hvor tebutikken på ulykkelig vis måtte dreje nøglen om, og Ayame begyndte at pakke te og inventar i kasser. Der stod den, støvet og glemt, hvor den stod dengang, med sine velkendte øjne og store visdom. Der så hun hunden fortvivlet i øjnene. Hvad skulle hun nu gøre? Og ind kom den velklædte danske mand. 40 år senere, da Ayames tebutik i Randers søgte en ansat, tog jeg chancen. Jeg var lige blevet gammel nok til at få et job, så jeg søgte det. Ayame tog mig under sine vinger og lærte mig alt om te og fortalte en masse røverhistorier fra Japan. Hun elskede historien om, hvordan hun spontant flyttede med en velklædt dansk mand, Paul, til Randers for at åbne en japansk tebutik. Den hørte jeg mange gange i mine år i butikken. En dag skulle jeg fri for arbejde. Jeg skulle til optagelsessamtale på min drømmeskole. Ayame, startede jeg. Hvad nu, hvis jeg ikke har de rigtige svar? Hun begyndte langsomt at tage en lille kasse ud af skabet og stiller den foran mig. Denne hund vil give dig svarene på alle spørgsmål i dit liv. Og lad drømme gå i opfyldelse. Jeg hørte historien igen. Den kan jeg ikke tage imod. Min drøm er gået i opfyldelse. Nu er det tid til, at din også skal gøre det. Jeg har fundet en lignende hund, hvis du også vil have din drømme til at gå i opfyldelse. Linken bio, sponsoreret indlæg.